er Pia Kjærsgaard, og i studiet har jeg de 2 indvandrere fra Thailand og Armenien. Goddag til jer to. Vi skal snakke om indvandrerpolitikken i dag, og hvad I synes om Danmark som helhed. Først vil jeg starte med at spørge om, er I under uddannelse, eller overvejer I at tage en? Vi er under uddannelse. Nej, det er vi sgu ikke. Det er jeg ikke. Misbrugere! Hvis vi nu starter med dig, Lydia, hvad tænker du, og hvad laver du egentlig? Jeg går på gymnasiet i 3. Jeg overvejer efter min uddannelse, eller min ungdomsuddannelse, at gå på uni. Det gider jeg godt stå. Ja. Okay. Videre. Jeg tager videre på universitetet, men jeg ved ikke lige helt endnu, hvad jeg vil. Okay, hvad bruger du din SU til, hvis jeg må spørge om det? Jeg bruger den på transport og mad. Okay, fornuftigt. Vi går videre til dig, Sugi. Er du under uddannelse? Nej. Nej. Men jeg har da altså hørt, at du får SU. Hvor får du den fra? Turn down for what? Hvad bruger du den så på? Jeg bruger på tøj og sko og druk og lever livet. Sex, der. Byen, ja. Har vi hørt her i studiet. Vi går videre til næste spørgsmål, som lyder: synes I selv, at indvandrere udnytter det danske system? Nej. Nej. Det synes jeg ikke, du spørge om. For der er jo lige så mange danskere, der kan udnytte systemet. Jamen, det er ikke det, vi snakker om i dag. Det er det, der. Nej, Spørg om. det er indvandrerne. Hvorfor er der forskel på danskere og indvandrere? Altså, danskere, de er lidt mere lyse i Turn down for what? huden, ikke? Indvandrerne, de er lidt mørkere, og så danskerne, de har lidt netop ved sådan at blive klogere og blive Det er andre. rigtigt. Ja. Så er det godt, at vi får det samme som danskere. Det kan du jo netop ikke gøre noget med. Det er det, vi prøver på i den danske folkeparti. Så vi venter bare på Jamen, det. det går rigtig godt, kan jeg høre. Kender I nogen, som er på bistandshjælp eller kontanthjælp? Ja. Hele min familie. Okay. Er det far, mor, fætter og børn? Det er min fætter, min kusine. Du ved, hele familien. Okay. Hvordan synes I, at I indvandrere bidrager til det danske? Jeg synes, det er vildt godt. Turn down for what? Det går meget godt. Jeg Okay. går på gym, og tager videre på universitetet bagefter. Det synes jeg er meget godt, når man sammenligner med, at der er så mange andre danskere, der er lige efter 9. klasse, ikke laver en skid. Ja. Ja. Hvad med dig, Sugi? Jamen, jeg prøver i, integrere mig. Ja, integrere mig. Ved at gå ud på gaden og lever det, som danskere gør. Mm-hmm. Snakker du dansk derhjemme? Nej. Nej. Hvorfor skal jeg snakke dansk? Det er noget, som Dansk Folkeparti er begyndt at snakke om, at vi skal snakke dansk. Overalt. Synes du ikke hellere, at det er godt at snakke tosprogligt, end at bare snakke dansk? Nej, det synes vi ikke. Turn down for what? Det gider vi ikke have noget af. Nej, ved du hvad, vi siger tak til jer to. Okay, I kom ud af bagdøren. For I begynder at